driver caféen på Café Borgen i Spøtrup Borg, fordi at vores elever, de har stor glæde af at være et sted, hvor det er sådan, at der foregår en hel masse aktiviteter, og hvor det er sådan, at de møder rigtig mange mennesker. De danner sig relationer med andre, de er i gang med nogle opgaver, hvor det er sådan, der hele tiden er brug for dem, og hvor der er behov for det, som de laver, og hvor de kan komme til at vise alle de mange talenter, som de har. De sælger is, de sælger pomfritter, de sælger pølser, og de laver hele tiden en hel masse ting, og derfor så er det sådan, at deres humør og deres glæde ved at lave noget, den bliver større, og det er det, vi har brug for, når vi har med vores elever. Hej, jeg hedder Michaela. Jeg har arbejdet på caféen i godt og vel 5 timer. Hen over frokost var der rigtig stresset. Der er mange mennesker, der går op og ned af hinanden. Og man skal huske, man skal smile, og man skal være glad, og man må ikke svare igen. Men det har været en fed oplevelse. Det har været fedt at gøre en indsats. Bedste. Altså, jeg synes, det er fedt at servere og gøre folk glade. Og så bare arbejde igennem. Stå nogle forskellige steder med nogle nye mennesker. Og ha' et godt sammenhold. Det er rigtig godt. For det første er det altid en interessant oplevelse at opleve. At se noget, som er sådan i stemning af en anden tidsalder. Mest for mig tror jeg, det handler mest om, at jeg nørder lidt over, at det er sådan lidt hen af fantasy-boldgaden, fordi jeg er fantasy-fan. Så